Vi er taget til Rødegård Jagtfarm for at nedlægge mouflon, eller korsikansk vildfår, som de også hedder. Vædderne er smukke, karakterfulde dyr, og det er lige præcis ham her, der er bud efter. Det ser jo umiddelbart ud som om, det skal blive en smal sag. Men vi skal snart blive klogere, skal vi. Disse år er der stadig stigende kritik af trofæjagt, som foregår i hegn, og det kan også være, at kritikken er berettiget. Men i mine øjne handler den forestående jagt ikke så meget om trofæet, som om det kød, der kommer ud af anstrengelserne. For selv vædderens kød er delikat og velsmagende som den bedste oksesteg. Og så tror jeg på, at et dyr, der er opvokset her på jagtfarmen, har haft et endnu bedre liv, end det, der tilbydes kødkvæget i det konventionelle landbrug. Og jæger har ligesom kødproducenterne ingen vanskeligheder med at kigge den kommende kotelet lige ind i øjnene.